Så Kossen, han er i front. Og han drejer rundt om sig selv, og det koster tid til både Dennis og Daniel og skal ned og stoppe bremsen for bil. Så Kossen, han lavede en brøler. Det er som om, vi kan begynde at kalde det der sving dernede Norgesvinge, fordi det var dernede Kål og Røg, de lavede sammenpyrende. Det ser ud til, Tog slapper meget af. Helt små. Dennis Christensen ude i føret. Det er nu, det foregår. Og han kører stærkt. Det var ikke smart. Hele dagen til at finde ud af, hvad det galt med. Det kan jo i hvert fald ikke Max udjævne, det kan vi høre. Dennis Christensen og Dan Svendiksen. En omgang tilbage. Så tager Dennis Tungeren og slækker Dennis rundt. Så skal det